Hvordan gør branchen det godt? Jamen, den har en parameter, hvor den er specielt bedre end andre. Og det er evnen til at stå frem med dårlige sager, håndtere dårlige sager, udrede dårlige sager, og specielt villigheden til det. Den er rigtig god og bedre, end man ser i almindelige erhvervsvirksomheder. Og hvor er det så, man kan gøre det bedre? Jamen, i og med, at man sådan gennemsnit ligger ligesom alle mulige andre brancher, så er der jo åben på 11 hylder for at gøre det bedre. Og hvis jeg skal nævne nogle eksempler, jamen så kan man sige, at kommunikationsafdelingerne, deres hastighed i betjeningen, deres evne til at udvælge selektive historier til specielle konsulenter eller specielle journalister, er jo et område, der efterspørges. Så der vil man få positiv respons, hvis man arbejder med at finde selektive historier til de forskellige medier, altså specielle medier. Ikke sådan spreder det hele ud det samme til alle.